Ja, jeg vil lave en bevægelsesanalyse af clearslaget i badminton med udgangspunkt i illustrationen her. Under slaget i badminton skal kraften fra bevægelsen føres ud i catcheren. Bevægelsen starter i kroppens store dele og kaldes en central bevægelse. Skuddet bruges ofte til at slå bolden fra egen baglinje til modstanderens baglinje. Det kan enten være for at presse modstanderen, eller for at man selv kan få lidt luft. Bevægelsen den starter i udgangsstillingen. Man er lidt nede i knæ, så man hurtigt kan bevæge sig rundt på banen, og man har en løftet catcher, så man hurtigt kan reagere på skud. Skuddet sættes i gang i kropsstammen, og derefter følger skulderbladet, overarmen, underarmen og håndleddet. De led, som bruges i overkroppen under clearslaget, er skulderleddet, albueleddet og håndleddet. Derudover arbejder leddene i fingrene også for at tilføre slaget ekstra kraft. Afviklingen af skuddet kan deles op i forskellige faser, og jeg har så som sagt valgt at tage udgangspunkt i illustrationen her. I den første fase sker der en lille abduktion af armen i skulderleddet, samtidig med at skulderleddet strækkes, så armen føres bagud. Derudover trækker skulderbladet sig ind mod rygsøjlen, og her arbejder kappemusklen og rumpemusklen koncentrisk. Abduktionen, som før nævnt, den sker ved, at deltamusklens midterste del arbejder koncentrisk og er med til at løfte armen lidt ud. Her er den trehovedede armstrækker synergist og hjælper deltamusklen, som er agonist. For at strække skulderleddet er det igen deltamusklen, særligt den bagerste del, og den brede rygmuskel, som arbejder koncentrisk. Begge musklerne er agonister i strækning af skulderleddet, og her er det så igen den trehovedede armstrækker, som er synergist. I den første fase der bliver albueleddet også bøjet, som man kan se her. Det sker ved, at den tohovedede armbøjer og den dybe armbøjer arbejder koncentrisk. Derudover kan man argumentere for, at der sker en lille pronation i underarmen ved pronationsmusklerne arbejder koncentrisk. Det er med til at vinkle catcheren, som man ser her. På illustrationen kan man se, hvordan den modsatte arm, end den man holder catcheren i, også løftes. Det ser man her. Det gør man både for at sigte efter bolden, men også for at få en bedre rotation, bedre og mere kontrolleret rotation i kroppen. Her bøjes skulderleddet, så armen føres frem, og det sker ved, at den forreste del af deltamusklen og den store brystmuskel arbejder koncentrisk. I fase 2 sker der ikke meget mere, end at albueleddet bøjes endnu mere. Det får en langt mere spids vinkel, og den modsatte arm den sænkes, fordi man gør klar til at afvikle skuddet mod bolden. I fase 3 der føres armen fremad i en indadrotation. Den her bevægelse den skabes, når den forreste del af deltamusklen og den store brystmuskel arbejder koncentrisk for at trække armen hen over hovedet, som han er på vej til her. Her er den brede rygmuskel også med til bevægelsen, da den arbejder ekscentrisk. Her er det værd at bemærke, at albueleddet stadig er bøjet. Først i fase 4 strækkes albueleddet ved, at den trehovedede armstrækker arbejder koncentrisk. Skulderleddet fortsætter med indadrotationen som tidligere beskrevet. Armen fortsætter altså sin bevægelse hen over hovedet. I fase 5 bøjes håndleddet ved, at muskulaturen på underarmens underside arbejder koncentrisk. Man kan også tale om, at der fra fase
5-6 sker en lille supination ved hjælp af supinationsmusklerne. Det er med til at vinkle håndleddet, og derved kan man regulere boldens retning. Fra fase 5-7 kan man tale om, at bevægelsen færdiggøres, da armen fortsætter sin bane. Tidligere der nævnte jeg fingerledenes rolle. I fase 3-5, som vi ser her, der spiller de en helt særlig rolle, da man fra fase 3 går til et relativt løst greb om catcheren, til at stramme sit greb, i det man rammer bolden mellem fase 4 og 5. Det giver en pulserende effekt, som er med til at tilføre bolden ekstra kraft, og som er med til at sikre, at bolden kan nå helt ned på modstanderens baglinje. Det er en undervurderet bevægelse i forhold til resten, men den er dog ganske central i forhold til teknikken i badminton. Så det var gennemgangen af led og musklers arbejde i overkroppen under clearslaget i badminton.